Hvad satan? Godmorgen. Klokken er lige pt. 9.38, drenge og piger. Og jeg skal op, fordi i dag, det bliver en god dag. Og hvorfor gør det det? Gør det kraftedme, fordi at Danmark skal spille mod Finland, og vi skal ind i København og se den. Dog ikke i parken. Vi skal ind med næsten alle gutterne. Nogle af drengenes venner. Vi skal ind på bar. Vi skal have det griner. Vi skal drikke. Inden da, der skal jeg ned og lave noget morgenmad. Udover det skal jeg træne med min kæreste Caroline og Josh lige om en anden time tid. Jeg håber, I vil følge med på den her vlog. Det er fucking lang tid siden, jeg har lavet en vlog. Savner jeg sgu. Jeg skal tilbage i YouTube-gamet. Så er ikke så meget at sige andet. Lad os komme op og lad os komme i gang. Og fucking taleren, jeg har fået. Den der taleren, jeg har fået for at spille en golfrunde for halvanden uge siden. Lad os komme op og i gang, fordi det her, det bliver fedt. Alright boys, vi er selvfølgelig også forberedt. Den nye danske landsholdstrøje, hjemmebanetrøje. Og man må selvfølgelig heller ikke glemme udebanetrøjen. Det er klasse. Vi er klar til at vinde EM. Boom! Så vi er så klar til i dag, drenge og piger. Den her trøje skal jeg på senere. Derfor tænker jeg ikke, at jeg skal træne i den. Jeg tager nok bare normalt træningstrøje, fordi altså, den er helt svedig. Det vil vi helst ikke have, fordi det... Kom så Danmark. Jeg elsker virkelig, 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 virkelig meget slutrunden af VM, EM. Det er bare en helt anden vibe. Og så bliver nogle af kampene i Danmark i år, hvilket bare gør det endnu federe. Jeg skal faktisk ind og se den mod Belgien, så hvis I vil se en, Belgien vlog, så smid et like på den her video, og så skriv den ned i kommentaren. Så kan det være, jeg også vlogger den med den her dag i dag, det bliver fucking griner, tror jeg. Og en boys and girls, jeg har fået tøjet på til træningen. Jeg har lidt travlt, jeg skal køre inden for cirka 20 minutter. Jeg skal ned og spise noget morgenmad først, så jeg skal ned og lave noget morgenmad. Og en boys, jeg lige kigger på tiden. Det er 10 minutter 10, jeg skal køre klokken 10, og jeg skal lige børste mine tænder og sådan nogle ting. Først pakke min taske, så jeg ikke nå at lave morgenmad i dag. Det er lidt noget lort, så jeg tænker, vi må spise eller drikke noget på farten. Shake, en sandwich, whatever, fordi vi skal afsted. Og jeg bare gået til spørge ind til Caro og høre, om hun er oppe og klar til at hente mig om en halv times tid, fordi at hun gik først til klokken 7, 3 timer siden, jeg tror, hun er rimelig krads den her træning. Hej skat. Hej. Du lyder okay frisk? Jamen, det er også. Ej, det er sagt til vloggen, at du nok er lidt krads. Hvorfor? Fordi du har sovet 2 timer eller sådan noget. Vi skal hjem til Caro nu. Hun henter mig der, fordi at jeg skal som ikke sagt ikke have bilen med til København, fordi jeg er højst sandsynligt for første gang i sådan 2-3 måneder skal drikke i dag. EM er lige med øl, selvom jeg ikke kan lide øl. Det er lidt godt. Ja, hvad skal vi lave? Oh, look at those. Oh my god. Kan du ikke nys normalt? Nej, så er det ikke så godt. Jeg sad lige og viste min nye drip her. Hvad siger vi, drengene og pigerne? Hold nu kæft. Alright, nu er vi på vej til Copenhagen Gym. Ej, men du var sød til at se på. Right. Men vi skal starte op at træne med Josh nu, og så går turen. Jamen, så tror jeg bagefter, hvor vi lige skal gøre os klar og lige bad. Skifte tøj til en Danmarks trøje selvfølgelig. Og så er det bare en og vinde EM, mand. Kom nu, folks. Brormand, vi er ankommet. Ja. Vi skal træne i dag. Hvad skal vi lave i dag? Jeg har det gode kamera med i dag. Fedt. Hvad skal vi træne? Jamen, jeg tænker, vi skal køre noget ryg. Sådan. Er det ikke det, vi er ude i? Ryg biceps eller bare ryg? Jo, jeg har også biceps. Ryg biceps. Ja, skal også biceps. Det er første gang, Caro, hun skal træne i okay lang tid. Ja, så ikke grin af mig. Så hun skal i gang igen. Men så langt ryg i dag. Jeg filmer lidt hvert sæt, så I kan se, hvordan vores rygtræning fungerer. Og ja, den kommer bare her. Alright, vi går videre til næste øvelse. Det er chest support rows, og jeg tænker, at I kan se maskinen til os lige fyre det her. Den sidste øvelse vi kører, det er der Josh lige at køre i baggrunden. Det er, jeg ved ikke, hvad hedder, men det er, hvor du kører op fra og kører ned. Den minder lidt om lat pulldown, end du holder underhånd her. Og så kører vi bare en arm ad gangen, i stedet for begge sted. Så den får jeg lov at se her. Alright, vi hopper videre. Vi træner noget biceps nu. Vi kører noget hammers curls først. Vi kører noget push curls bagefter. Tænker lige, vi kan se et sæt, hvor Mike og Josh kører på samme tid. Nu er vi done med hammers. Det var bare så sidste sæt, det der. Vi kører videre til push curls. Nå, vi har lige fundet Caros pinøjle, fordi Caro var sådan en klum og miste dem. Ej, hold nu op. Prøv at han er med. Ej, der var det lige mistet, men vi har fundet dem nu, så nu skal vi hjem og gøre os klar.
Alright, vi har været i bad. Vi har fået trøjene på. Det er klar. Det er en sejr, mine damer og herrer. Vi starter tidligt ud, tror jeg. Vi skal have nogle shots på bordet. Vi skal have nogle shots. Og jeg hvis der noget, tror jeg kan, ikke? Det er fint shots. Jeg har ikke været stiv i 2-3 måneder omkring, så i dag skal jeg have hele armen. Og Danmark, mine damer og herrer. Hvad bliver kampen, skat? Hvad bliver kampen? 0-0. Det var den mest kedelige prediction, jeg nogensinde har hørt. Hvad bliver kampen, bror mand? 2-0 til Danmark. Her har vi den. Danskerfarverne. Hvid og rød. Det er ikke værd. Nå, jeg er rutineret til det her. Røg til videre, det er jeg ikke, så... Skål for brokavne. Altså, det der, det er altså bare en mand med en vision. Det er det, fordi... Så er vi i gang, ikke? For Danmark, mine damer og herrer. Fuck, det var klamt, det der. Jeg husker det ikke, det er ikke så klamt, du mener. Jeg husker det. Ej, jeg synes, det er helt alle de rigtige steder, men... Det kan et eller andet. Vi skal altså ind og se kampen regne. Og jeg beklager, det sker simpelthen Ode Darby sammen med Jeppe Ølgaard, Oscar Hole, Elias Hole, Peter Skarkovski, Jonas Drøger, Mads Gottlieb, og 3-4 andre af vores venner med. Tobi og Peters fodboldhold skal ind og se den, og ja, de er der også alle sammen, så... Det er god stemning. Vi klarer til en gas. Det er ligesom at være stiv i Rusland til VM. Jeg husker så meget i går. Selvom jeg ikke var der. Så er vi ready til at komme afsted mod boysene. Oh, nu! Er vi klar? Høn, mok! Amela Cuba la Mesa! Alle de blø, alle! Hyggede jeg, bror. Nej, jeg har det. Det er smadret. Skal bro? Hej, bro. Når man ikke har en dansk landsholdstrøj på, ikke? Eller dansk forfædre. Hvorfor ikke en dansk landsholdstrøj på, hva'? Fuck, mener du, Joe? Hvorfor er det ikke en fucking dansk landsholdstrøj på? Hvad fuck mener du? Brormand, jeg har et spørgsmål. To spørgsmål. Et, hvad bliver kampen? Jamen altså, vi starter godt ud i første halvleg med at have bolden i hvert fald 80% af tiden, og så ender resultatet dejligt med en 2-0. Kan du være stiv i dag? Fuck ja. Yeah. Okay. Vi lige rykke ind med Tivoli Street Food, hvor vi skal spise noget mad. Og jeg tænker, at vi flikker noget burger på briller. Ja, det er lige inden landskamp, så skal man have lidt. Ja, vi skal være på Old Irish inden for en times tid, så vi har lidt travlt. Det er på Cocks and Cows, tror det hedder. Jeg betalte 200 kroner for en menu, så håber jeg fandme også, den smager godt. Det er fandme dyrt. Så er der altså mad. Dejne, eller hvad med at tage min fucking fritter hele tiden, mand. Det er lige majs med en fedt også, så. Oh. Ej. Hvad fuck laver du? Bare se ikke, hvor tager en, mand. Nej, du må godt tage en. Jeg prøver bare at lave noget content, men det var fejl. Nå, det var super content, så. Var det faktisk, så. Ja, nu tager jeg det. Super. Oscar. Hvad bliver kampen, bror, mand? Altså, jeg tror på, at Danmark, de har står med stærkt hold i den her slutrunde. Kan du nævne to spillere? Ja, Eriksen og Poulsen. Hvad hedder Eriksen til fornavn? John Faxe Jensen. John Ronaldo. Spiller ikke mere på. Nej, Østil. Jeg tror, Danmark, de tager den her de skulle vi gå 3-0 til Danmark. 2-1 til Danmark. Jeg har sagt 3-1. Jeg siger 2-0 til Danmark. Jeg har jo også sagt 3-1, så jeg tror på den. Hvad har du sagt? Jeg har sagt 3-0 til Danmark. Det er alle sammen. 2-0, 3-0, 3-1, 2-1. Det bliver spændende. Jeg kommer ind på Old Irish nu. Og rødt og hvidt over det hele. Folk er klar. Det bliver fucking fedt, det her. Jeg glæder mig fucking meget. Let's go. Ja. I gang, jo! I gang! Hvor er nogle fejre? Hvor er fejren hen? Bølle! Bølle! Så er der forsyninger til drikken. Så for satan da! All right,
right, boys and girls, det er faktisk torsdag i dag. I dag, der spiller Danmark mod Belgien, og som sagt, som jeg sagde i starten af vloggen, så skal jeg altså se den her kamp, så hvis I vil se en vlog derfra, så kan I smide et stort like på den her video. Beklager slutningen på den her video. Det var meningen, at jeg skulle være stiv for en gang skyld. Det var meningen, at jeg skulle vide med gutterne bagefter. Men som I alle sammen ved, så skete det der med Eriksen, der rørte mig sindssygt meget. Eriksen har spillet for min yndlingsklub i 8 år, tror jeg det er. Han har været en af mine idoler i 8 år, han har været en af mine yndlingsspiller i 8 år, og så er han jo den bedste danske fodboldspiller PT. Så det rørte mig sindssygt meget ind på Irish. Jeg sad søst og græd derinde. Ikke bare en gang. Det var sindssygt svært at holde tårerne tilbage. Jeg tror, jeg fældede tårer 10 plus gange. Jeg prøvede virkelig at holde dem tilbage, fordi man var ind på Old Irish, omringet af voksne mænd. Men selvfølgelig er det okay en gang imellem, når der sker nogle her ting, og fælde en tårer. Jeg ønsker alt god bedring til Eriksen. Jeg håber, at du får en speedy recovery, for det fortjener nu. Vi håber sgu alle sammen at se dig tilbage på fodboldbanen hurtigst muligt, og krydser fingre for, at du kommer tilbage. Som sagt, tabte vi jo til Finland 1-0 desværre, men det vigtigste er, at Christian han overlevede. Det var sgu det mest nøjende, jeg nogensinde har set i en fodboldkamp. Jeg håber aldrig nogensinde, at nogen af jer skal opleve det der igen. Det krydser i hvert fald max fingre for. Drenge og piger, det her det var vloggen for i dag. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Det er lang tid, jeg har lavet en vlog, og nu er vi sgu tilbage i YouTube-gamet. Som sagt, skal jeg ind og se Belgien i dag, som jeg sagde før. Og der kommer selvfølgelig også en vlog, hvis I vil have det. Jeg har set med Johan. Johan og Sips har været mændene og skaffet mig en billet helt gratis, så det er jeg super, super taknemmelig for. Jeg glæder mig så meget til at mødes med boys. Jeg skal faktisk mødes med Malum her med halvanden time, så jeg har faktisk lidt travlt på den her vlog. Skal lige hurtigt redigeres færdigt også. Men i hvert fald, som sagt, tusind tak, fordi I har med på den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Og endnu en gang, Eriksen, rigtig god bedring. Og ellers, drenge og piger, ses vi altså bare i næste video. Hej.